Jeg er byggemand Bobby. Jeg satte spyd gennem Brian Lykke. Oh wow. Byggemand Bobby, hvad sagde du? Hvad sagde du, Robin Hood? Kongerne fra Rømme med byggemand Bob. Hejse trumle, nu kan vi kalde min klar himinik. Hvad sagde du? Kun noget ultra dance. Bob the Builder. Bob the Builder.